I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi laver hælen på Sunday Socks fra Petit Knit. Som du kan se, så strikker jeg på Magic Loop, så jeg vil også vise, hvordan vi kan bruge de her pindskifte til vores fordel igennem den her sok. Hvis du strikker på strømpepinden eller en lille rundpind eller noget andet for at komme rundt, så er jeg sikker på, at du også sagtens kan bruge den her video. Til at starte med, når jeg begynder på hælen, så har jeg min omgangsstart her ved det her pindskifte. Og det vi skal gøre til at starte med, det er, at vi skal strikke glatstrik over hælen her. Så det er altså her, vi strikker frem og tilbage. Så nu starter jeg lige med at strikke 10 masker ret her. Sådan der. Og nu vil jeg lige gøre det nemt for mig selv, fordi min hæl slutter så her. Så nu hiver jeg lige alle masker ind på wiren. Og så skal jeg vende og strikke på vrangsiden. Så nu tager jeg så de her masker, jeg lige har strikket, sådan så de vender vrang mod mig. Og så hiver jeg wiren ud igen her på et lettere tilfældigt sted. Og så er det altså på den bagerste del her, at jeg sætter pinden ind, fordi jeg skal strikke på vrangsiden. Sådan der. Så tager jeg fat i mit garn, og så strikker jeg på vrangsiden første og sidste maske vrang, eller ret, og resten af maskerne vrang. Så den første maske her, den strikker jeg ret, og så strikker jeg vrang, det antal masker, der står i opskriften, og slutter med en ret. Så slutter jeg med en ret her, og så har jeg lige en maske tilbage på pinden her. Det er helt tilfældigt. Jeg kunne også have haft flere eller lidt for lidt, så jeg var blevet nødt til at hive nogle flere masker ind på pinden. Det gør man altså bare ved lige at tage nogle flere masker her. Skrue pinden. Træk den ind på pinden. Sådan der. Og så vil jeg kunne strikke videre, hvis jeg ikke havde haft nok masker på pinden. Men nu har jeg altså strikket en ret, vrang, det antal masker, der står i opskriften, og en ret. Og de masker, der så er tilbage på pinden, dem hiver jeg ind sådan her, sådan så at jeg nu på den her pind har de masker, jeg skal strikke frem og tilbage over. Så nu vender jeg rundt til retsiden. Og så fortsætter jeg altså bare med at strikke ret på retsiden og vrang på vrangsiden med en ret maske i første maske og sidste maske. Nu er jeg altså færdig med det her glatstrikkede stykke, vi har strikket frem og tilbage, og det ser sådan her ud nu. Og nu skal vi altså til at forme hælen med indtagninger. Og de indtagninger, vi bruger, det er en indtagning, der hælder til venstre, som hedder slip slip knit. Jeg skal nok vise den, og så strikker vi 2 vrang sammen. Men nu vil jeg starte med lige at strikke ret på retsiden her. Det er antal masker, man skal i min størrelse. Og nu skal vi altså lave den her indtagning, der hælder til venstre. Og det gør vi ved, at vi går ind i masken, ligesom hvis vi strikker ret, altså herfra, og tager den løst over på højre pind. Det gør vi også med den næste maske. Sådan der. Så tager jeg min venstre pind og sætter ind i begge masker, sådan her, lige for at holde på dem, og så strikker jeg dem drejet ret sammen. Så strikker jeg dem altså her i det bagerste maskeled. Sådan der. Så strikker jeg en ret, og så vender jeg rundt. Den første maske skal tages løst af på vrangsiden som en vrang. Det vil altså sige, at vi går ind i masken herfra, ligesom når man strikker vrang. Og den skal tages af med garnet foran arbejdet. Så jeg tager min højre pind bag ved garnet, sådan der, tager den vrang løst af, og tager garnet tilbage igen. Så strikker jeg vrang. Det er antal masker, man skal i min størrelse. Sådan der. Og så strikker jeg 2 vrang sammen. Så i stedet for at gå ind i en maske, så går jeg så bare ind i 2 masker i stedet for, og strikker dem vrang sammen. Sådan der. Så strikker jeg en vrang mere, og vender igen.
På retsiden tager vi også første maskeløsdag, den tager vi af som en ret med garnet bag arbejdet, så der holder vi garnet ligesom vi plejer. Går ind i masken, ligesom hvis den skulle strikkes ret, og tager den løs af. Og så strikker jeg ret hen til en maske før det her hul, der er fra jeg vendte før. Sådan der. Så laver jeg en indtjening igen, der hælder til venstre. Så altså den her maske, ret løs dag, venstre pind ind i begge masker, og drejet ret sammen. Strikker en ret mere, vender, og altså tilbage på vrangsiden. Og det her, det gentager jeg bare, indtil at der ikke er flere masker at gentage det over. Og sidste gang på vrangsiden her. Sådan der. Så har jeg været igennem alle maskerne, og jeg kan lige tælle mine masker her på pinden og sikre, at jeg har det rigtige antal, inden vi fortsætter til næste step. Nu skal jeg altså have samlet den her sok igen, så jeg skal have samlet masker op her i de her 2 kanter. Og der samler vi en maske op for hver anden maske. Så det du kan gøre, det er, at vi har jo lavet sådan en knudekant her. Se, der ligger sådan nogle knuder her, og dem kan du orientere dig imod. Så jeg starter lige med at strikke ret over hælens masker her. Og nu skal vi altså have samlet masker op i den her kant. Og den første maske, den ligger jeg her under den første knude. Sådan der. Og under den næste her. Du skal selvfølgelig bare fordele dem, sådan så der ikke kommer huller, men de her knuder, de er altså en ret god måde at orientere sig. Og den sidste, den ligger jeg her. Sådan, så har jeg samlet de masker op, man skal i min størrelse. Nu skal jeg sætte en markør, og det skal du selvfølgelig bare gøre. Noget andet du kan gøre, det er at bruge det her pindskifte til som markering. Så jeg trækker den her pind ud og sætter forfoden, eller hvad vi skal kalde det her, det ribstrikkede stykke, ind på pinden og strikker rib over de masker. Det var de sidste af det ribstrikkede stykke her. Og der skal vi sætte en markør igen. Og i stedet for at gøre det, så bruger jeg igen pindskiftet. Så nu kommer jeg altså til at fordele mine masker fuldstændig skævt, men det giver mening, når vi skal lave indtagninger langs vristen. Så jeg har altså et pindskifte herover, hvor min rib begynder. Og så trækker jeg altså mine masker ud derfra. Sørger for, at jeg stadigvæk har loopet herover. Og så går jeg i gang med at samle masker op her på den sidste side. Så jeg har en knude der. Og så går jeg bare i gang med at samle op under knuderne igen. Og det var den sidste. Så nu sidder mine masker altså lidt fjollet. Jeg har en masse masker her fra hælen, og de andre opsamlet på wiren. Og hernede, der har jeg min rib. Og nu vil jeg gerne have de opsamlede masker, hælen og de her opsamlede masker ind på samme. Så dem hiver jeg altså ind. Og det bliver en meget skæv fordeling det her, men lige om lidt så begynder vi at tage masker ind, og så bliver det meget bedre. Jeg sætter en markør her, fordi det er min nye omgangens start. Og så skal jeg strikke 2 runder, hvor at jeg på den første runde strikker de her opsamlede masker drejet. Og hvis man er i tvivl om, hvornår man er kommet til de opsamlede masker, så kan man jo lige tælle hen til markøren, at der er det antal, som man har samlet op, eller man kan kigge her på vrangsiden, hvor I kan se, at jeg har den her opsamlingskant. Og når jeg skal strikke dem drejet, så i stedet for at gå ind i det forreste maskeled, så går jeg så ind heromme i det bagerste maskeled.
Så går jeg altså ind her og strikker den drejet ret. Og grunden til, at vi strikker dem drejet ret her på den første omgang, det er fordi ellers så kommer der simpelthen huller her, hvor vi har samlet masker op. Sådan der. Nu er jeg ved min markør, i det her tilfælde mit pindskifte, og strikker rib over det her stykke. Og færdig med min rib. Så er jeg henne ved de opsamlede masker igen her. Og jeg sætter hele det her stykke ind på pinden. Jeg skal lige være sikker på, at jeg får dem alle sammen med. Sådan der. Og så skal jeg også strikke dem her drejet ret, altså de opsamlede masker her igen. Og så er jeg ved omgangens begyndelse. Så strikker jeg en omgang mere, hvor at de opsamlede masker og hælen bliver strikket ret, og det her bliver strikket rib, og så er jeg klar til indtagninger langs vristen, og det bliver altså i en anden video, du skal finde det.